Det her er TVM, Lolland Falsters lokal-TV. Og vi starter her med en lille opdatering, for vi har nyt om Beachwalk, som er et arrangement, der foregår hvert år mellem Nykøbing og Marielyst. Og derefter sætter vi fokus på sidste lørdag, hvor det var grundlovsdag. Vi skal med til grundlovsmødet først på Fuglsang Gods. Mennesker, der synger sammen, hører sammen. Og derefter på Højskolen Marielyst. Og vi slutter udsendelsen af med billeder fra loppemarkedet på Cirkuspladsen i Nakskov sidste weekend. Rigtig god fornøjelse. Vi starter dagens udsendelse med en lille opdatering. For TVM kan nu afsløre, at der bliver Beachwalk i år. Det er den store gåtur fra Nykøbing Falster til Marielyst Torv, hvor det primært er unge mennesker, der går turen. Den er ca. 12 km lang, og der plejer at deltage et sted mellem 700 og 1200 mennesker. Sidste år blev Beachwalk aflyst på grund af covid-19, men nu er man ved at indhente de tilladelser, der skal til for at gå turen, og samtidig med, at der bliver løsnet op for restriktionerne, og at det hele foregår udendørs, er det altså muligt at gennemføre i år. Det er Guldborgsund Ungdomsråd, som står bag, og man er i øjeblikket ved at få lavet de aftaler, blandt andet med myndighederne og politiet, for at kan gennemføre. Starten går fra Prinsholmvej ved det grønne område, der kaldes for Borgmesterparken, og så går turen over Hasselø og med et stop i Væggerløse. Og datoen for arrangementet, det er lørdag den 3. juli, men starter kl. 14 på det grønne område i Nykøbing. TVM har tidligere været med på turen, og det er også det, vi her ser billeder fra. Det er 2 år siden i dag, at vi alle sammen var ved stemmeurnerne. Og 2 år siden, at jeg så fik så mange stemmer, så nu gør, at jeg sidder på Christiansborg. Derfor har mit liv siden den 17. maj været 10 minutter bagud hele tiden. Det kan jeg godt sige. Fordi det der med at have, at man fra den ene dag til den anden får at vide, nu er det sådan, det er. Det er jo ikke sådan, at man har gået og ventet på, at nu er der nok nogen, der ringer, fordi at nu skal de bruge en supplant på Christiansborg. Og det er jo sådan, at det går rimelig hurtigt. Det er sådan et maskineri, der går i gang, og så er det nu. Så det er jo bare lige for lige at sige en intro, og sådan omkring, at ja, mit liv er sådan. Man ved ikke, hvad der sker i morgen hele tiden. Man har hele tiden. Det, der også er utrolig angstprovokerende, det er det der med, at man har en sekretær, der hele tiden styrer ens kalender. Så når der er nogen, der spørger, kan du det og det? Et øjeblik, jeg skal lige spørge Else, om jeg kan det. Fordi at der er hele tiden nogle ting, der må vige for nogle andre. Og det er et stort dilemma hele tiden. Det kan jeg godt sige. Jeg synes, at der er mange dilemmaer i det hele vejen igennem. Når det så også er sagt, så er det også helt fantastisk, og det er en fantastisk mulighed, det er fantastisk at prøve, og jeg glæder mig hver dag til at se, hvor mange gange kan jeg få sagt Lolland Falster på en eller anden måde. Jeg tror, de har forstået det. Men lad os nu se. Det var bare lige sådan en intro her. Jeg er glad for at se jer alle sammen, og jeg er glad for, at jeg ikke var nødt til at aflyse jer, og vi lige kunne rykke det en time frem, fordi at, vi hele folketingsgruppen er inviteret til Poul Schlüters bisættelse. Og det tænker jeg også lidt af i vores ånd her, at vi er nogle repræsentanter, også hernede fra. Jeg ved, Maria fra KU er også med derinde i dag. Så det bliver helt særligt at opleve det. Ud fra det har jeg faktisk, inden at Schlüter døde, havde jeg faktisk skrevet en grundlovstale ud fra Poul Schlüter. Så nu kommer den jo til at være helt perfekt, kan man sige. Jeg har ikke funderet den så meget omkring, om hvad jeg laver, og hvorfor jeg laver det, mere sådan hele omkring Poul Schlüter, så nu er den blevet endnu mere Poul Schlüter, bare lige sådan til. 90% af den danske befolkning er konservative. De ved det bare ikke. Senere i dag begraver vi ophavsmanden til disse ord, Poul Schlüter. Men ordene hænger ved, og indtil sin død var hans overbevisning den samme. Senest i april udtalte han, jeg ser klare tendenser til, at tidsånden er konservativ. Alligevel står vi, som Thomas Helmig, herude og banker på, beder danskerne om at forstå. I dag fejrer vi grundloven. Det er nok de færreste, som egentlig tænker over, at vi har en grundlov. Vi er nemlig alle vokset op
med ideen om, at vi lever i et demokratisk samfund. Med grundloven blev enevælden afskaffet, og vi som danskere fik en masse rettigheder over os selv, hvor vi uanset hårfarve, region og indkomst har de samme rettigheder. Derfor skal grundloven fejres, friheden, demokratiet og vores fælles historie. Jeg sætter min hat, som jeg vil, skrev Klaus Rifbjerg. I 2021 er vi som mennesker mere opmærksomme på os selv, mere selvstændige og optaget af at kunne bestemme over vores eget liv. Derfor er vi mange, der i de seneste halvandet år har oplevet og oplever til dels stadig en nødvendig hård tid. Grundlovens bestemmelser har været udfordret, rettighederne sat på standby, forenings- og forsamlingsfriheden gjort ulovlig. Da vi begyndte at slække på det og svigte fællesskabet, mindede dronningen os om samfundssindet med ordene: "Det synes jeg ikke, man kan være bekendt." Vi har som land været i kriseberedskab, bragt ofre og stået noget hårdt igennem. At vi nu gør status, løfter niveauet af den demokratiske samtale. De siger, at vi skal vende os til en anderledes hverdag. Det kan man da håbe, hvis det betyder, at vi bliver mere bevidste om vores rettigheder. Alberte synger: "Nu kommer fuglene igen, og lyset vælter ind. Det kommer igennem alle sprækker, lyse nætter er tilbage. Og verden vælter pludselig ind med parasoller og sandaler. Bølger maler alt i sand. Jeg havde huset fuld af vind og nye frugter båret ind. Du er tilbage." Rigtig glædelig grundlovsdag. Og jeg vil lige slutte med at holde et minuts stilhed for Poul Schlüter. Og det håber jeg, I vil hjælpe mig med på denne hans begravelsesdag her. Ære være Poul Schlüters minde. Tak. Mest af alt holder jeg af hverdagen, som Dan Turèll skrev i et af sine mest kendte digte. Jeg er vild med den. Hold dig helt ferie, hvor jeg holder af hverdagen. Jeg holder stinkende meget af hverdagen, slutter han sit digt. Det er nok en erkendelse, som de fleste af os har gjort de sidste 16 måneder, hvor coronaepidemien i den grad har spændt ben for hverdagen. Vi havde lukket højskolen i 4 måneder sidste år fra marts til juli, og vi var netop ved at finde tilbage til hverdagen for alvor, da vi så i starten af december fik besked på at lukke igen. Og nedlukket var vi så indtil 1. maj, hvor vi fik lov at starte kurser op igen. Og i dag der inviterer vi så til et offentligt grundlovsmøde. Dog kun under åben himmel her i parken, ikke indenfor på selve højskolen. Her skærmer vi fortsat vores kursister mod besøg udefra for at kunne etablere en sikker zone uden smitterisiko for dem. Så helt tilbage til hverdagen er vi ikke kommet endnu. Men forhåbentlig var det ikke længe endnu, før hverdagen vender helt og fuldt tilbage. For det er jo i hverdagen, at livet for alvor leves. Det er de daglige rutiner, de mange, ofte trivielle gøremål, vi hver især udfører hver dag, som giver livet struktur, retning og ja, mening. Uden dem er vi mange, som er sært fortabte. Det tror jeg, mange har oplevet i de lange måneder, hvor alting har været sat på standby. Og det er i virkeligheden også i hverdagen, at det ægte folkestyre udfordrer sig. Det folkestyre, vi hylder og fejrer en dag som denne. For folkestyre handler jo ikke kun om, hvem der regerer vores land, og hvordan der bliver reageret. Om en enevældig konge, hvor vis og klog han end måtte være, skal regere i ophøjet majestæt, eller om landets skæbne skal betros til os, folket i fællesskab. Nej, meningen med folkestyret handler jo først og fremmest om at sikre, at den enkelte borger kan leve sit liv, som han eller hun finder det rigtigst,
uden frygt for, at øvrigheden eller andre intolerante borgere skal komme efter en med fordømmelse eller med egentlig magt. Friheden, den enkeltes frihed til at bestemme over eget liv, er den egentlige værdi af folkestyret. Og set i det perspektiv kan håndteringen af coronapandemien, eller har håndteringen af coronapandemien, været en udfordring af vores folkestyre. Aldrig før har vi fået så mange anvisninger, nogle deciderede lovkrav, andre blot henstillinger fra myndighederne på, hvordan vi skal leve vores liv. Fra hvor mange vi må samles i festligt lag, hvor tæt vi må sidde sammen, til hvor mange vi må gå på indkøb sammen med. Og der er for mig ingen tvivl om, at det meste har været fornuftigt og nødvendigt, og både krav og henstillinger har rod i en demokratisk proces. Men, for der er et men. Det har også været interessant at se de sidste 16 måneder, hvor hurtigt et meget bredt flertal i Folketinget har været til at træffe beslutninger om vidtgående indgreb i vores frihed, og til at lade beslutningskraften ligge på meget få hænder. Det har der været gode grunde til det hele, til det alt sammen, ingen tvivl om det. Men gode grunde har magthavere til alle tider haft, når de ville indskrænke friheden. Bare se til Polen og Ungarn i disse tider, hvor regeringerne har travlt med at indskrænke friheden. Hvert eneste lille skridt mod ufrihed har sine gode grunde, siger de, og store dele af befolkningen bakker dem op. I Danmark har vi også oplevet, at rigtig store dele af befolkningen har bakket restriktionerne på friheden op. Kun få er gået aktivt op imod dem, som for eksempel den nye bevægelse Men in Black. Faktisk har opbakningen været så stor, at jeg sådan personligt er begyndt at tvivle på, om der overhovedet er bund i vores selvforståelse af at være et anti-autoritært folk. Jeg synes tværtimod, at jeg har oplevet, at mange har forlangt klare, lovbundne regler på alle de områder, hvor myndighederne er nøjes med anbefalinger. Vi vil åbenbart helst ikke tænke selv, men hellere have at vide, hvornår vi skal gå, og hvornår vi skal stå stille. Når jeg gerne vil mane til eftertanke om vores folkekarakter og vores tilsyneladende trang til hellere at ville føres i stram snor, end selv at finde vejen i noget mere løst tøjer, så er det fordi Danmark og resten af verden står foran at skulle træffe helt afgørende beslutninger om håndteringen af klimaforandringerne og biodiversitetskrisen de kommende år. Vi må og skal reducere vores CO2-udslip, og jeg kan let komme i tanke om rigtig mange gode grunde til, at det kan være nødvendigt for at nå det mål at indskrænke den enkeltes frihed. For eksempel til at bestemme, hvor meget kød man vil spise, eller hvor man vil køre hen, hvis man insisterer på at køre i en dieselbil. Jeg hører allerede mange røster, der gerne ser kvoter på den enkeltes kødforbrug og forbud mod dieselbiler i centrum af byerne. Og står vi pludselig i en situation, hvor klimaudfordringen bliver lige så presserende akut, som coronakrisen har været, så er der måske ikke så langt til, at vores folkestyre med bred folkelig opbakning begynder at pille nogle af grundstenene ud af grundloven. Derfor er det vigtigt, at vi hver dag på denne dag minder hinanden om, hvad det er, grundloven giver os af frihed, og at friheden ikke er en gudgiven størrelse, men en størrelse, vi skal værne om og kæmpe for at fastholde mod alverdens gode grunde til at indskrænke den. Heldigvis så er solen med os i dag, og det er også to spændende talere, som vi skal møde her i løbet af den næste times tid, og som jeg skal introducere, når tiden er inde til at høre dem. Og ind imellem de to, så spiller Højskolens Husorkester. De står bagved mig, Marie Smind. Og de spiller også til de fællessange, vi skal synge. Vi skal synge den første i Danmark, er jeg født, om et lille øjeblik, når jeg er færdig med her at tale. Og så lige et par praktiske bemærkninger til allersidst. Man kan købe kaffe, muffins, øl og vand i pavillonen lige her ved siden af scenen. Og har man brug for bagefter at skylle af, så findes toiletterne i foyeren over i koncerthuset. Endnu en gang velkommen til. Det er fantastisk at se, at så mange er kommet her for at fejre grundloven sammen med os på højskolen. Ha' en rigtig god grundlovsdag.
Ja. Ja. Og se en gang. Her har vi vores husorkester Maries Mænd. Og hvis jeg lige skal fortælle, hvem det er, så starter vi over her til ja, højre eller venstre, afhængig af, hvor man ser det fra. Men over bag klaveret, der sidder Thomas Bjerre. På fløjte har vi Kåre Lind. På violin, der har vi Simon Wikstrøm. Og på endnu en violin, der har vi Jan Borre. Og som det nyeste og yngste medlem af dette aldrende boyband, der har vi Mikkel Thomas Christensen. Og der er så synge den første fællessang, I Danmark er jeg født. Jamen tak for dejligt fællessang. Der var jo rimelig fornuftig lyd i jer, så vidt jeg kunne høre. Og der bliver råbt på ekstra nummer ude på gaden der, men det kan de få lidt senere. Se, vi skal møde den første af vores to talere udefra i dag. Og den første taler har sin fortid hernede på Falster, hvor hun slog sine folder som ganske ung, inden rejsen gik til København, hvor hun så gjorde politisk karriere hos det radikale Venstre og fik kronet den politiske liv med en post som kulturminister tilbage i Poul Nyrup Rasmussens regering. Siden har hun været rundt om designskolen i Kolding, været rektor der i mange år og skabt stor og spændende udvikling på skolen. Og det seneste halvanden år har hun så rettet blikket mod højskoleverdenen, hvor hun er blevet generalsekretær i Foreningen af Folkehøjskoler i Danmark, som vores forening hedder. Og grundloven og højskolerne er jo tæt knyttet sammen, så derfor tænkte vi, at vi skulle arrangere, jamen det kunne være rigtig, rigtig spændende at få Elsebeth Gerner Nielsen herned som taler. Skal vi give hende en stor hånd og komme i gang på? Mennesker, der synger sammen, hører sammen, siger vi i højskolerne. Derfor starter et hvert grundlovsmøde i Danmark med en sang. Når man først har sunget sammen, så føler man, at man hører sammen. Og nok så vigtigt, man hører bedre, hvad de andre siger, også selvom man eventuelt ikke helt er enig i det, de siger. Lydhørheden bliver større. Man lytter måske også selv, om man er uenig i det, der bliver sagt. Det kommer jeg tilbage til. Mange tak for at komme tilbage til Falster og Marielyst, hvor jeg, som Christian allerede var inde på, har boet i mange år. Og så har jeg jo ikke mindst glædet mig til at holde grundlovstale på en af de 71 højskoler, hvis opgave og idé i høj grad er at danne til demokrati. En opgave højskolerne har varetaget siden det moderne demokratis fødsel. Grundtvig fandt ud af, at hvis demokratiet skulle lykkes, så måtte bønderne oplyses. Lyset kunne ikke være for de lærte blot. Grundtvig var dermed med til at sikre, at der blev bygget bro mellem høj og lav. Han var med til at skabe os som folk. At forbinde os på trods af forskelligheder kulturelt, socialt og økonomisk. Det er højskolen fortsat. Men der er selvfølgelig nye problemer og nye udfordringer, som højskolen må tage sig på for at være med til at sikre demokratiet. Tillad mig at bruge denne dejlige grundlovsdag til dels at se indad og tage temperaturen på demokratiet, dels at se udad og dermed på, hvordan vi kan udvide demokratiet til også at omfatte naturen og fremtidens generationer. Uenighedsfællesskaber. Prøv at lytte til de ord,
uenighedsfællesskaber. Fællesskab og uenighed, udelukker de ikke hinanden? Jo, sådan er det i dag, desværre. Vi er ofte uenige, men sidder i hver vores ekkokammer og skyder på de andre, som vi aldrig rigtig møder ansigt til ansigt. Når jeg skriver en klumme i Jyllandsposten, fyldes kommentarsporet med ytringer i retning af, hendes forældre giver stadig kvajebajere på fødestuen. Nu skal jeg, altså hvis min mor havde været her, så ville hun sige, at jamen, hun blev der født hjem. De færreste, som kommenterer, har læst, hvad jeg skriver. Den oplevelse er jeg ikke alene om. En stor del af den offentlige debat har sit udspring i, som Lisbeth Knudsen har formuleret det, en sproglig kloak fyldt med hadefulde ytringer. Den offentlige debat er så modbydelig, så selvom danske børn og unge er nogle af dem, som ved mest om demokratiet, så afstår de tit for at tage del i debatten. De drøfter gerne samfundsspørgsmål hjemme og i klasselokalet, men yderst sjældent i en større eller offentlig sammenhæng. Det gælder såmænd også mange voksne. Konsekvensen er demokratisk underskud. Forudsætningen for, at vores demokrati fungerer, er, at vi kan være uenige sammen. At vi kan drøfte spørgsmål og være voldsomt uenige, uden at det fører til, at vi ikke længere kan være i samme stue eller samme fællesskab. Det er selvfølgelig en ideel fordring, men den må tilstræbes. Det er baggrunden for, at de tre frie skoleformer, efterskolerne, friskolerne og højskolerne, er gået sammen om at udvikle nye måder at debattere på. Vi mener, at vi har et særligt ansvar for at bidrage, takket være de frie skolers enorme frihed. Takket være vores magtfrie rum til næsten at gøre, som det passer os. Den nye debatform kalder vi frirummet. To meget uenige mennesker mødes, og en samtale mellem dem faciliteres af en debatpilot. I første omgang bedes de hver især gøre deres synspunkter lysende klar for hinanden og for publikum. I fase 2 skifter de plads, også rent fysisk. Og så beder vi dem om at sætte sig i den anden sted og gøre rede for, hvad er egentlig min modstanders bedste synspunkt. For nogle er det meget vanskeligt at finde. Men for de fleste, der lykkes det. I fase 3, der beder vi så publikum om at gå ind. Fordi nu har de lyttet til de to første faser. Og så beder vi dem om at komme med forslag til, hvor tror I, at de her to modstandere, de kunne mødes? Er der reelt nogle løsninger, de kunne være fælles om? Frirummet er et forsøg på at skabe en ramme for et uenighedsfællesskab, hvor vi kan være sammen, måske ovenikøbet handle sammen, selvom man så langt fra er enige om alt. Özlem Cekics dialogkaffe er et andet fint eksempel på det samme. Özlem drikker kaffe med mennesker, som sender hende hadefulde beskeder, fordi det efter hendes mening er nødvendigt at engagere sig i mennesker, man er uenig med. Kun ved at forstå de andre, kan man være med til at skabe et samfund for alle. En stor inspiration i den sammenhæng er i øvrigt Nelson Mandela, som i de 27 år, han sad i fængsel, lærte sig at tale afrikaans, lærte sig undertrykkernes sprog. Da han senere blev spurgt, hvorfor han dog brugte tid på at lære deres sprog, så svarede han, at det var forudsætningen for, at han kunne lære dem at kende. Det kan vi lære af. Vi må simpelthen lære at tale de andres sprog, hvis vi skal skabe et samfund for alle.
Vi må bryde med ekokammerne, hvor vi enten kun taler med nogen, vi er enige med, eller taler så skidt om de andre, at der aldrig kommer noget konstruktivt ud af det. Det gælder også højskolerne. For også her kan der være en tendens til, at mennesker, der ligner hinanden, stimler sammen og bekræfter hinandens verdensopfattelse. Det er baggrunden for, at højskolerne har været med til at etablere frirummet, men også, at øget mangfoldighed er et afgørende mål for vores arbejde i de kommende år. Højskolen skal ikke kun være for dem, der er født med højskolesangbogen i hånden. Vi ønsker, at alle mennesker skal kunne få gavn af højskolen som idé og som fysisk ramme for samtalen om, hvordan er det, vi vil leve med hinanden. Højskolerne ønsker at være med til at skabe bedre vilkår for samtalen om det fælles. Men skolerne ønsker nok så meget at være med til at skabe handlingsfællesskaber. Det vil sige fællesskaber, hvor man gør noget sammen. Hvor der bliver sat handling bag ordene. Min oplevelse er, at mange unge er dødtrætte af alt snakken. De ønsker at se handling og være med til at handle. Og højskolerne hjælper dem der netop også med at skabe drømme, både gennem hovedet og hænderne. På højskolerne taler vi ikke bare om, hvordan vi vil leve sammen. Vi gør det også helt konkret, for eksempel gennem udviklingen af nye boformer eller dyrkningsmetoder. Højskolen er med andre ord med til at skabe en konkret ramme for det politiske, som for Hal Koch var mindst lige så afgørende for demokratiets levedygtighed som demokrati som styreform. Men demokratiet er også en styreform. Hvis grundpiller defineres i den grundlov, som vi fik i 1849 og som i dag har 172 år i bagagen. Når den har holdt så længe og under så store forandringer, så kan den vel godt holde lidt længere endnu, kunne man fristes til at mene. Og ja, den er god, den grundlov. Din personlige frihed er ukrænkelig. Du har ret til at forsamle dig med andre mennesker for at ytre din holdning. Alle børn har ret til fri undervisning. Grundloven er fundamentet for den danske befolknings mest basale rettigheder og er udgangspunktet for al anden lovgivning. Dermed er vores rettigheder altid sikret. Men hvad hvis grundloven også indeholdt paragrafer om naturen og klimaets basale rettigheder? I mange andre lande, inklusiv Norge, Sverige og Tyskland, er der paragrafer om for eksempel retten til at indånde ren luft eller drikke rent vand. Så grundloven giver os alle fantastiske rettigheder, men burde den ikke også pålægge os nogle pligter? Nemlig at vi forvalter vores grundlovssikrede frihed på en måde, som sikrer, at fremtidens generationer har de samme muligheder, får de samme muligheder, som vi har. Vil det ikke være på sin plads, at grundloven pålager os at passe på og værne om alt andet levende? Jeg er helt enig med de erhvervsfolk, som i 2019 stillede krav om en grundlovsrevision, set i lyset af, at de største trusler mod den menneskelige frihed og suverænitet i dag er klimakrisen og biodiversitetskrisen. Den nuværende grundlov giver hverken naturen eller fremtidens generationer en hørbar stemme. Det må laves om. Der må nedsættes en grundlovskommission. Grundloven skal være løftestang for beskyttelse af alt liv, såvel nutidens som fremtidens. Men allerede nu bør vi alle demokratiske forsamlinger øve os i at medtænke naturens og fremtidens generationers behov. Det kunne man gøre ved at sørge for at udpege personer, som får som opgave
at være fremtidens generationers og naturens stemme. Greta Thunberg skal helt fysisk, men repræsenteret i form af andre personer, sidde med i vores bestyrelseslokaler, hvad enten det drejer sig om bestyrelsen for landbrug og fødevarer eller den lokale brugsforening. Disse personer har som opgave at tale på vegne af dem og det, der er her om 100 om 1000 år. Deres opgave skal være at give de ufødte og det umælende male. Tillad mig en lille afstikker. For få dage siden blev jeg farmor til mit andet barnebarn, Storm. Sådan et lille menneske vækker store følelser og tanker om fremtiden. Jeg tror, der er nogen, der kan identificere sig med det. Man kommer helt banalt til at tænke på, hvor vigtigt det er, at der med sikkerhed er en god fremtid for ham. Man ser ham for sig som voksen, gå med sit barn i hånden. Det er den type billeder, vi også i de større sammenhæng skal have med os, når der træffes beslutninger om investeringer eller indkøb. Vi skal spørge, hvordan indretter vi os på en måde, som giver fremtidens generationer og alt levende gode udviklingsmuligheder? Det er den type overvejelser og drøftelser, som vores demokrati skal være langt bedre til at inspirere. Derfor er der brug for en grundlovsændring. Derfor er der brug for at give plads til nye stemmer i samfundets forskellige beslutningsfora. Grundtvig hjalp os med at blive forenet som folk. Nu består opgaven i, at vi forbindes med den øvrige natur og fremtidens generationer. Så for at opsummere, der er brug for både at styrke den bløde og den hårde del af demokratiet. Der skal udvikles nye formater for debatten om, hvordan det er, vi vil leve med hinanden, og demokratiets juridiske fundament skal være bedre. Men det er også klart, at det ikke vil nytte, hvis Christiansborg fortsætter den pseudopolitiske og overfladiske linje. Nu er vi ved at være igennem corona, og tak for den stort set meget, meget fine håndtering og det politiske mod, den har krævet. Jeg synes godt, at vi kan give regeringen og Folketinget en stor hånd for det. Men så er der altså heller ikke så meget mere at takke for. Vi står over for nogle af de største udfordringer nogensinde. Klimakrisen, biodiversitetskrisen og sandsynligvis nye pandemier. Eller med et andet eksempel. På trods af meget snak og mange initiativer, så går cirka hver femte ud af folkeskolen uden de nødvendige skolekundskaber. 45.000 unge i alderen 15-24 år går hverken i skole eller har tilknytning til arbejdsmarkedet. 45.000. Hertil kommer, at vi allerede mangler arbejdskraft og kommer til at mangle endnu mere, hvis potentialet i det økonomiske opsving skal udnyttes. Det er disse problemer, som bør fylde den politiske agenda og medierne. Det er ikke tilfældet, og det er et stort demokratisk problem. Det er som om politik er blevet noget, man leger. Og man leger, som Sigge Winther Nielsen gør red for i sin nye bog Entreprenørstaten, kun foran fordøren. Der, hvor alt kan ses. Der, hvor de simple, tit symbolske problemer kan adresseres med simple, symbolske løsninger. Til gengæld er der meget lille aktivitet ved bagdøren. Næsten ikke noget analysearbejde og næsten ingen implementering. Måske skulle Christiansborg her til at omdannes til en højskole. Med morgensamling. Tid til fordybelse. Tid til samtale. Og masser af prøven sig frem. Og på tværs af politiske skel,
skulle der synge sammen. For mennesker, der synger sammen, hører sammen. En ting er sikkert, der er nødt til at ske noget. Alternativet er en ungdom, som med god grund går amok. I raseri over, at deres fremtid bliver stjålet. Og alternativet er også, at folk vender det formelle demokrati ryggen. Det kan vi lave om. Vil vi? God grundlovsdag. Rigtig mange tak til Elsebeth Gerner Nielsen for en interessant og tankevækkende tale. Vi skal til den næste sang, når vi lige har fået orkestret tilbage på scenen. Det er sangen... Den danske sang er en ung, blond pige, er det nemlig. Og der er det, vi plejer at sige her på højskolen, det passer ikke. Den danske sang er en ældre, gråhåret kvinde. Så kan I alle sammen være med. Og der er også åbent, skal jeg sige, herovre i vores lille bod. Der er kaffe, der er dejlige muffins, og der er også øl og vand, og det hele koster 20 kroner. Er vi klar til at synge? Thomas, han slår an på. Ja, rigtig mange tak til vores gode husorkester Maries Mænd. Vi skal til at høre på dagens sidste taler, Mattias Tesfaye, udlændinge- og integrationsminister, og som jeg personligt synes er en af de mere interessante politikere, vi har i det her land. Han har personligt været på en politisk rejse fra det yderste venstre til nu at befinde sig et eller andet sted midt i Socialdemokratiets dyb. Og så samtidig er han en politiker, som har et ekstra tænksomt gemyt i forhold til alle andre politikere. Jeg har tidligere interviewet ham en hel del, før jeg kom herned på højskolen. Og når man gør det, så oplever man, at når man stiller Mattias et spørgsmål, jamen, så går der nogle gange 10 sekunder, før han åbner munden, hvor man tænker, har han fået en hjerneblødning? Eller hvad foregår der? Men det er blot et udtryk for, at han i modsætning til mange andre politikere ikke bare rabler derudad, men faktisk tænker sig om, før han svarer og svarer på det, man spørger ham om. Så jeg er spændt på at høre, hvad han har gjort sig af tanker om grundloven. Skal vi ikke give ham en stor hånd og komme i gang på?
Tak til Christian, og tak til højskolen her for invitationen til at komme og holde grundlovstale. De fleste af os husker nok den martsdag sidste år, hvor statsministeren på et pressemøde meddelte, at nu skulle Danmark lukkes på grund af en ny smitsom sygdom, der blev kaldt covid-19 eller corona. Men der er måske mange af os, der efterfølgende har glemt, hvad der også skete den aften. TV-nyhederne viste billeder af folk, der stod tæt i stopfyldte supermarkeder med indkøbsvognen fyldt med toiletpapir. Vi hamstrede. Åh nej, sad jeg hjemme i min IKEA-sofa og tænkte, bliver det nu billedet, toiletpapirs hamstrende danskere, bliver det nu billedet af, hvordan vi som samfund, hvordan vi som danskere håndterer en livsfarlig pandemi? Nu står vi så her, godt et år senere, og kan konstatere, nej, heldigvis ikke. Billederne af de toiletpapirs hamstrende danskere ned i Fakta er knap blevet en parentes i historien om corona i Danmark. Vi har jo nærmest glemt det. Noget andet, noget vigtigere, noget større står tilbage. For mig er det, der står tilbage, en helt enorm omstillingsparathed i vores land. Et land, hvor vi er knap 6 millioner. Det er ikke mange flere, end der bor i Hamborg og omegn. Vi er et lille land, og vi lever af at være omstillingsparate. For mig selv har det for eksempel betydet, at jeg har oplevet, hvordan kreative og konstruktive folk har været, når for eksempel mine børn har været til fodbold eller til spejder. Og jeg har set, hvordan de med et døgns varsel har indrettet en fodboldtræning med håndsprit og afstand. Eller hvordan man laver lejrbål og tager på spejderture og sover i sovepose, når man har coronarestriktioner. Det er frivillige mennesker i det her samfund, som har omstillet deres hverdag og deres liv, og blevet ved med at insistere på, at mine børn og mange andre børns liv så vidt muligt skulle fortsætte. Nede i Brugsen, hvor jeg handler ind, i Albertslund, hvor jeg bor, der blev der lynhurtigt sat pile ned på fliserne rundt i supermarkederne, så vi gik den rigtige vej rundt om køledisken, når vi skulle have, hvad vi nu skulle have, når vi købte ind. Lærerne, mine børns lærer i skolen, omlag på få dage undervisningen fra kridt og tavle og til skærm. Det skete faktisk på ganske få dage. Noget, som vi under normale omstændigheder nok skulle have haft et ekspertudvalg og lidt rundkreds og lidt Christiansborg-skænderi og en 2-3-4 år før sådan noget kunne realiseres. Jeg siger ikke derfor at negligere, at der har været problemer, fordi selvfølgelig har der været problemer det sidste år, det kan ingen jo benægte. Men min bundlinje er, at Danmark har bestået. Ingen af os her har løbet desperat rundt på hospitalsgange og let efter ilt til vores smittede pårørende, sådan som vi har set det i fjernsynet fra andre lande. Der er ikke nogen af os eller vores pårørende, der har manglet respiratorer. Lungerne er blevet hjulpet på vej på alle intensivafdelinger, på alle de sygehuse, hvor der har været coronapatienter. Ikke en eneste gang har vi manglet ilt, respiratorer, personale. Ikke en eneste gang, ikke en eneste dag. Det skyldes blandt andet en enorm indsats fra sundhedspersonale i Danmark. Det skyldes blandt andet dem, at vi ikke har manglet hverken hænder eller udstyr. Og det er ikke på grund af det, at der har været desværre dødsfald. På samme måde vi lykkedes med at komme igennem den her pandemi uden meget mere arbejdsløshed. Faktisk er dansk økonomi det ganske udmærket i dag sammenlignet med andre europæiske lande. Vi er nok mange, der har spurgt os selv, hvorfor denne succes? Hvad skyldes det? Er der noget helt særligt i det danske drikkevand, der gør coronavirus mere skånsom over for danskere? Jeg tror det ikke. Er danske politikere mere geniale end andre landes beslutningstagere? Jeg ville ønske, at jeg kunne sige ja, men det ærlige svar er nok nej. Det tror jeg heller ikke. Er det bare held og tilfældigheder? Nej. Jeg tror, det skyldes, at vi her i Danmark over flere generationer har udviklet en ganske speciel og en temmelig succesfuld samfundsmodel.
som viser sit værd, når det virkelig gælder. Det er en samfundsmodel, hvor trygheden for hver enkelt af os, det er et anliggende for os alle sammen. Ingen i Danmark er i mål, for alle er i mål, og derfor blev vi også hurtigt enige om, at selvom coronavirus var mest farlig over for vores ældste medborgere og over for folk med helbredsproblemer, så måtte vi alle sammen blive påvirket af de retningslinjer, der blev fastlagt, for at passe på dem, der skulle beskyttes mest mod sygdommen. I Danmark er livet ikke et kapløb, hvor fanden må tage de sidste. Vi lever i en samfundsmodel, hvor man ikke bare læner sig tilbage og konstaterer tørt, at 10.000 vis af ansatte og virksomheder fra den ene dag til den anden blev påvirket af nedlukningen, men hvor fagforeninger og arbejdsgivere og politikere ret hurtigt fik spændt et sikkerhedsnet og hjælpepakker ud under arbejdsmarkedet, så vi undgik for mange massefyringer. Fordi i Danmark er det et politisk ansvar at undgå arbejdsløshed. Vi lever i en samfundsmodel, hvor det er vigtigere for beslutningstagerne faktisk at finde løsninger, end bare at stå i fjernsynet og skændes og ævle og kævle. Og derfor er der faktisk indgået rekordmange politiske aftaler på Christiansborg det seneste år. 185 politiske aftaler ind over midten af Folketingssalen. Fordi i Danmark har vi forskellige politiske holdninger. Vi kommer fra forskellige steder i landet. Vi er vokset op under forskellige vilkår. Men folkestyret er ikke en kamp imod hinanden. Det gælder ikke om at få de andre ned med nakken. Jeg ved godt, det nogle gange ser lidt anderledes ud i fjernsynet. Så bare her en beretning fra Christiansborg, sådan som jeg ser det. Jeg synes faktisk, vi lever i et folkestyre, der fungerer, og som er i stand til, på kort tid, når det virkelig gælder, at finde hinanden, og finde de kompromiser, der bringer vores land fremad, og ikke bare have som sin vigtigste opgave at få de andre ned med nakken. Den her samfundsmodel, vi bor i, den bliver kåret igen og igen som meget succesfuld i alverdens tidsskrifter og i alverdens undersøgelser. Men os, der lever her, vi glemmer det nok ofte selv. Men prøv at tage en globus. Der er ikke mange andre steder på kloden, hvor jeg lige så gerne vil lade mine børn vokse op. Og det har taget generationer at nå hertil. Det har været en udvikling, der trækker tråde tilbage i Danmarks historie. Tråde tilbage til højskolebevægelsen, tråde tilbage til arbejderbevægelsen i byerne, tilbage til andelstankerne på landet, til kampen for kvinders frigørelse, og så selvfølgelig også til det demokratiske gennembrud og til grundloven, som vi kender og som vi fejrer i dag. Det er en ganske kort tekst, der danner rammen om det samfund og de umistelige rettigheder, vi har hver især. Når man sidder nede i Folketingssalen, så går der nogle gange lidt debat i talerstolen om, hvis det er om et emne, jeg ikke lige er hjemme i, og måske heller ikke har den store interesse for, at det kan være nogle fiskekvoter eller noget, så kan man lige åbne skuffen nedenunder bordet, hvor man sidder. Og der ligger så Danmarks Riges Grundlov. Den kan jeg godt lide at tage op og bladre lidt i. Og jeg bliver hver gang forbløffet over, hvor kort og hvor præcis og hvor væsentlig en tekst det er. Den er ikke som de franske og amerikanske forfatninger med store, flotte ord. Den er meget nøgtern, den er meget dansk, og den går lige til sagens kerne med det samme. Når jeg så nu ser mig baglæns over skulderen på et langt år, synes jeg, med corona, så er jeg ikke i tvivl om, som jeg sagde før, at vores samfundsmodel grundlæggende set er bestået. Det var fornuftigt, at vi alle sammen accepterede restriktioner for at passe på de mest udsatte. Det var klogt, at vi med milliardstore hjælpepakker undgik arbejdsløshed, og det var rigtigt, at folkestyret trådte sammen og smed partipolitiske særinteresser til side og faktisk arbejdede sammen. Jeg kan jo godt se i aviserne, at regeringen har fået meget ros for den håndtering af corona, men det har faktisk først og fremmest været en meget dansk krisehåndtering. Det er ikke noget, der særligt skyldes Socialdemokratiet. Nu står vi så her på Falster, på en grundlovsdag med høj solskin, fuglene synger, genåbningen efter corona er i fuld gang, og sommerferien nærmer sig. Og efter et hårdt år er der altid risiko for, at man kun ser sig baglæns over skulderen, hviler lidt på laurbærrene. Men nye udfordringer for Danmark, for vores land, banker på døren. Og vi har derfor lovet hinanden i regeringen på nogle af vores sidste møder, de sidste par uger her af Folketingsårets åbning, at vores opmærksomhed nu
må rettes mod fremtiden. Vi bliver nødt til at løfte blikket lidt fra den aktuelle krisehåndtering. Vi må først og fremmest rette vores blik mod det problem, at vi danskere, vi kan meget, meget mere, end vi faktisk får mulighed for. Vi får ikke frigjort det fulde potentiale hos hinanden i dag. Vi kender nok alle sammen naboer, venner, familiemedlemmer, kloge, sympatiske mennesker. Mennesker, der ved alt det bedste og har så meget at bidrage med, men som måske alligevel ikke helt fik den uddannelse, de drømte om. Måske går de rundt derhjemme på støtten med penge fra kommunen, med uforløste talenter. Måske støtte de på grund i uddannelsessystemet som unge. Måske fik de en fyreseddel og fandt aldrig rigtig ordentligt tilbage på arbejdsmarkedet. Der er alt for mange unge, der i dag forlader folkeskolen uden at kunne læse og skrive og regne på et ordentligt niveau. Mange er fra familier uden tradition for uddannelse. Nogle er måske ordblinde. Andre har måske forældre, der er indvandret til Danmark. Mange af de børn har klaret sig dårligt i skolen. Men jeg tror, det er vigtigt, at vi får sagt til hinanden, og at vi forstår, at de børn er ikke dumme. De kan meget mere, end de får lov til at vise. Og vi må stoppe med at tiltale de børn som restgruppen eller som problembørn. Det er de ikke. Det må være skolen, der skal indrette sig efter børnenes behov, og ikke omvendt. Og her er der i Danmark en uløst opgave. Måske er det bare sådan, at ikke alle har deres talenter i bøgerne. Måske er nogen bedre med værktøj. Men det gør dem ikke til dummere børn. Alt for få unge får glæde af en faglig uddannelse i dag. Det kunne være som murersvend, som social- og sundhedsassistent, det kunne være som smed. Danske virksomheder mangler i den grad faglært arbejdskraft, og det er den største økonomiske udfordring, vi har i Danmark i dag. Og det behov for faglært arbejdskraft, det siger alle de kloge hoveder, det kommer kun til at stige i fremtiden. Og alligevel kan vi jo se, når vi kigger ned i tallene, vi uddanner nu rekordmange fra universiteterne og rekordfå fra tekniske skoler og fra social- og sundhedsskoler. Og det kan ikke blive ved med at gå. Hverken for dansk økonomi eller for de unge selv. Det er bedre at blive en god håndværker end en halvdårlig akademiker. Vi har behov for at værdsætte alle talenter og alt arbejde, og vi skal væk fra snobberi i uddannelsesvalget. Vi må væk fra et uddannelsessystem, der bliver betragtet sådan, at akademikere kaldes højtuddannede, mens håndværkere kaldes lavtuddannede. Det giver ingen mening. Danmark er blevet stærkt på baggrund af et samspil mellem kloge hoveder og kloge hænder. Og det er, når ingeniøren og smeden faktisk får talt sammen, at idéer til nye produkter opstår. Det er, når embedsmanden nede på rådhuset og hjemmehjælperen ude hos fru Hansen faktisk evner at samarbejde, at de ældre får den bedste hjælp og den bedste pleje. Og hvad nytter det, at lægen får opereret patienten, hvis der efterfølgende opstår infektioner i såret, fordi rengøringsassistenten ikke havde ordentlig tid? Jeg bliver nervøs, når jeg ser, at færre og færre unge vælger en praktisk vej efter skolen. Og jeg har selv brugt flere år mit eget liv på at tale med unge og med deres forældre, når de står og skal vælge, hvad de vil. Og jeg må være ærlig og sige, at jeg er chokeret over, at det er som om, at respekten for faglighed og for godt håndværk bliver mindre og mindre. Og det er som om, at hvis ikke man vælger bøgerne, så vælger man samtidig et dårligt liv. Efter sommerferien vil regeringen derfor begynde at tage fat på den her udfordring. Vi ønsker flere faglærte i Danmark, vi ønsker mere fokus på erhvervsskolerne, og vi vil insistere på, at selvom drejebænke på tekniske skoler eller støttestrømper sjældent fylder så meget i medierne, så skal de fylde noget mere i beslutningsprocesserne på Christiansborg. Fordi den danske samfundsmodel er en succes, fordi vi ikke efterlader nogen på perronen, fordi vi insisterer på, at alle har værdi, at alle har noget at bidrage med, at vi både værdsætter lægens og rengøringsassistentens arbejde, at vi både værdsætter ingeniørens og smedens, embedsmandens og socioassistentens. Det skal kunne lade sig gøre anderledes end i dag. Det må vi kunne gøre bedre. Det skal vi blive bedre til. Jeg er klar over, at det har taget et par årtier desværre at komme hen i en situation, hvor vi værdsætter bøgerne mere end værktøjet, hovedet mere end hænderne, teorien mere end praksis. Og derfor bliver det også et langt sejt træk at forvente udviklingen, og få stoppet uddannelsesnummeriet, og få værdsat de kloge hænder lige så meget som de kloge hoveder. Men håndteringen af corona viser os,
at hvis vi beslutter os for noget, så kan vi faktisk ret meget. Hvis ikke bare vi accepterer udviklingen og siger, at nu må fanden tage de sidste, eller nu må coronaen tage de sidste, men hvis vi faktisk beslutter os for, at sådan skal det ikke være, så kan vores samfund ret meget. Vi er knap 6 millioner mennesker. Vi bor i et lille bitte land. Men hvis vi samarbejder, så er vi i stand til at håndtere samfundets store udfordringer. Hvis ikke bare vi læner os tilbage sådan og siger, sådan må det være, der er ingen anden vej, så kan vi godt. Det er faktisk det, demokratiet, folkestyret handler om. Det er selve formålet med grundloven. Vi glæder os i hvert fald til at komme tilbage fra sommerferie og arbejde for de kloge hænder. Tak for ordet og fortsat god grundlovsdag. Rigtig mange tak til Mattias Tesfaye for denne tale, der både så frem og tilbage. Vi skal synge igen, hvis jeg ellers kunne få sammenkaldt mit boyband. Og vi skal til den sidste sang, som vi har delt om. Danmark nu blunder den lyse nat. Så er der ikke mere underholdning for den femøre. Rigtig, rigtig mange tak, fordi I kom og deltog. Vi har lidt tid tilbage, så her skal vi se billeder fra Cirkuspladsen i Nakskov, hvor der sidste weekend var loppemarked. Og med billeder fra Femernbyggeriet ved Rødbyhavn slutter vi denne udsendelse af. Vi er tilbage på mandag kl. 22, hvor vi blandt andet har en fyldig reportage fra premieren på Nykøbing Falster-revyen, som er i morgen torsdag den 10. juni kl. 20. Tak for nu og på gensyn.